svømme? 28. 28? Det er én billet, jeg skal have. Ja. Du kan også købe 10-turskort, der koster 250. Ja, enkelt. De brokker sig så fint, altså. Mhm. Sådan var det ikke dengang, vi var bademester. Det var tiderne. Det var den gyldne tid. Dengang vi stod ude i svømmehallen. Vi var en 20-21 år. Et par playboys i den kendte bademesteruniform. Vi havde så meget respekt. Folk sprang op af vandet, bare vi så på deres gummiarmbånd. Og vi lavede så mange sorte penge på sæben og udlejningsbadetøjet. Damn. Vi var på toppen. Og tøserne, de elskede det. Hvide bukser, en kittel, der var krig. Hvide træsko, den tid, det var sgu en fed tid. Dengang du og jeg slog vores navne fast. Jeg var svømmehallen, Stånd i Brasko. Det var os to, der gjorde for at svømme udflugt til en fiasko. Hvis folk spillede op til dans og pop, så sagde vi stop hertil og ikke længere. Alle vidste, det var os, der styrede dette her bassin. Og vi så på dem med øjne, der kunne dræbe, få folk til at flæbe. Eller vi holdt dem fast i bademestergreb, hvis de havde glemt at bruge sæbe. Og vi måtte slæbe dem ud i bad igen, når vi ville have det skægt. Så fandt vi nogle piger, der sprang på hovedet på det lave. Troede dem med karantæne, hvis de nægtede at snave. De fik en tunge slasker eller en maveplasker fra en vippe. De kunne selv vælge, hvad så vil du drukne eller vil du knippe. Det hjalp ikke at flippe ud og blive gal, for Glenn og jeg, vi havde vores eget sæt ordensregler. Spasser. Jeg var den slags bademester, der var ligeglad, det var glade gæster. Så med hans forpester, jeg fortæller dig mester, det er mig, du ikke tester. Så en lå landet, blandt andet hvis folk de pissede i vandet, så blev jeg forbandet, de fik et par på hovedet op i pandet. Er det med brune elastikbånd, skal nu op ad vandet. Det var din fucking svømmehal dengang. Og jeg håber, det bliver min tur igen til at ligge på lur igen i den dur, min ven. Da folk de var bange for Glenn, så var det simpelthen tider. Lige indtil den dag, jeg havde røget til alle nøgen dreng, ignorerede min kalden. Han måtte ikke løbe i svømmehallen, jeg stakker min pap på skallen og en over nallen. Hvad skete der så? Han hed Niels eller Peter til lov, så vidt jeg husker. En lille navn med hummelbadebukser. Ignorerede mine instrukser, men flukser stod jeg klar til at ordne den lille, når jeg sagde fuck din mor, fuck din far. Og da jeg havde gjort det klart, så sagde jeg kablah, blah, blah, blah. Til sidst gik det galt. Vi gik over stregen, og vi blev degraderet til at sidde i billetlugen. Men før den tid, i de gode gamle dage, hvor vi stod... Hallo? Ja, Jeg skal have en billet. 28. 28 kroner.